Lad os sammen tegne en fremtid med rollemodeller for alle. Denne serie handler om, hvordan vi kan bane vejen for at få flere kvinder på toppen af dansk erhvervsliv. Maria Anker Andersen fra Female Leadership Academy og Josefine Folkvarts fra Kvindekompaniet taler med en række erhvervsledere om diversitet og spørger, hvad de gør for at piger i dag kan se sig selv som topchefer i fremtiden. I dag er jeg, Josefine Folkvarts, taget en tur til Hillerød for at snakke med Bo Fode, som er direktør i ATP. Han sidder også på en række bestyrelser. Velkommen til dig, Bo Fode. Det er simpelthen så fedt at være her. Jeg ved, at I er Danmarks største pengekasse, og I sidder også og investerer, og I gør det rigtig Godt. I er lige blevet øh, den største grønne investor her i Danmark. Men øh, I har også udfordringer, og det handler om at få nok diversitet i topledelsen. Og det er jo en udfordring, rigtig mange virksomheder her i Danmark sidder med. Hvordan arbejder I med det? Jamen, vi arbejder med det på flere forskellige planer. Vi arbejder selvfølgelig med det som virksomhed, men vi arbejder faktisk også med det igennem vores investeringer. Men hvis jeg starter med os som virksomhed... Jamen, så starter det faktisk med mig selv, og det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Jeg hyrer faktisk med en relativ pæn frekvens managementassistenter, som er lidt i direktørlærer hos mig. Og dem har jeg nu over årene haft nogle stykker af, som jeg har sendt videre i systemet. Derudover så arbejder vi med det helt startende for begyndelsen af vores værdikæde, når vi rekrutterer folk. Vi har faktisk sat screeninger på vores jobansøgninger for at se, at vi ikke bruger et for maskulin sprog, og derved for, hvad skal man sige, skræmt kvinder væk i ansøgningsfeltet. Det kan være sådan et ord som stærk eller stor pondus eller så videre, som ikke appellerer til, til, til kvinder. Hvis man kigger bredt på vores forretning, øh, jamen så kan man sige, at så har vi faktisk nogle pæne måltal. Altså 51 procent af vores ledere i dag er kvinder. Men det er klart, at i investeringsafdelingen og det øverste ledelseslag, jamen der, der, har vi stadigvæk et stykke arbejde foran os. Hvis vi starter over i investeringsafdelingen, det afsmitter selvfølgelig også op i, i topledelsen. Jamen, øh, og for, øh, for kvinder op der, det, det var jeg allerede optaget af for, for nogle år siden. Så jeg startede faktisk et program, der hedder Accelerate, som handlede om at prøve at og til nogle af de her kvinder og sige, at dig tror at vi faktisk har potentialet, vi kunne godt tænke os at tilbyde dig et forløb, det er helt frivilligt, om du har lyst til det, men som kan være med til at afklare dine ambitioner og dine planer for de kommende år, fordi vi kunne godt se dig gå hen og blive en leder i vores investeringsafdeling. Så det er bare et par konkrete eksempler, jeg kunne give andre, hvis der <laughs> Jeg vil gerne høre om flere øh, konkrete eksempler, men jeg vil også gerne høre lidt øh, om, hvad har fungeret godt? Altså, hvad har udfordringerne været, og har der været nogle eye-openers? Ja, hvis jeg lige starter, så, så, så som jeg sagde, så tror jeg, det er ekstremt vigtigt, det er forankret hos mig. Jeg har faktisk brugt en, en hel del tid på at tænke over, øh, om jeg skygger for mig selv i, øh, i nogle sammenhænge. og derfor er det også vigtigt for mig at have en række kvindelige rådgiver om, omkring mig, for det er jo først og fremmest dem, som øh, øh, kan sige noget om, hvad det er der er behov for eller hvad det er der øh, der mangler. Øh, en anden ting vi, vi, vi har arbejdet med, jamen det, er jo, det er jo fleksibilitet, øh, som vi ved er vigtigt særligt de år, hvor der er små børn og, og i forbindelse med barsel og øh, og så videre. Men det er jo ikke alt, vi er lykkes lykkedes med. Altså, vi har jo også indimellem tabt kvinder, øh, som vi havde håbet at holde fast i. Det bliver jo bare nødt til at erkende, og øh, der prøver vi så at være nysgerrige på, blandt andet i exit-interviews og, og lignende, hvad det er, vi skal gøre bedre eller, eller anderledes. Øh, og øh, Enten så tager vores HR-afdeling, og hvis det er højt nok op, så tager jeg også nogle af, af exit-interviewene for at blive klogere. Og Er der noget specifikt, I har fundet ud af igennem de her exit-interviews, som I kunne have gjort bedre? Jamen, der er ingen tvivl om, at hvis jeg skal nævne to ting, så har, har det her med fleksibilitet, der har vi faktisk diskuteret øh, en hel del øh, internt. Øh, og nu kan man sige, at nu kom covid og gjorde jo ligesom rejste en efterspørgsel, både hos medarbejdere, men selvfølgelig også de kvindelige, for hvad er det for et arbejdsliv, vi kan have her på den, på den anden side af covid-19. Og her tænker jeg selvfølgelig alt det her med hjemmearbejde og så videre. Og det har gjort, at vi er gået, hvad skal man sige, meget mere offensivt på fleksibilitetsagendaen. Og det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt for, at familielivet kan komme til at hænge, hænge ordentligt sammen. Nu er der jo lige kommet nogle nye regler omkring øremærket barsel. Tror du, det vil komme til at gøre en forskel i forhold til øh, jeres øh, arbejde med at få flere kvinder i ledelse her i ATP? Jamen det håber jeg da. Altså, øh, det er jo sådan, at vi får lov til at administrere den. Vi administrerer jo barselsdagpengene allerede, så det er os, der kommer til at implementere det. Så øh, jeg tror da virkelig, det er en af de skridt på vejen til at løse lige problemstillingen omkring øh, barsel, som jo er velkendt. Jeg tror en anden ting, som har fyldt, fordi jeg har jo også været nysgerrig på det, og spurgt mange øh, forskellige kvinder om, hvad, hvad, hvor er det kæden, den, øh, den hopper af. Og en af de ting, jeg blandt andet har hørt, og som vi har taget til os, jamen det er det her med, at når man er væk på barsel, kan man godt faktisk blive ramt sådan lidt af, måske usikkerhed, kan jeg nu ramme niveauet, når jeg kommer tilbage, kan jeg præstere på det samme niveau og så videre. Så det der med at holde kontakten til kvinderne under barsel, og måske ringe og spørge dem til råd ind imellem, det, det vil forhåbentlig være med til, at det er lettere at komme tilbage og kan se sig i den stilling, som man også forlod før. Er det noget I allerede har arbejdet med, eller er det sådan en ny idé at, at I vil begynde at arbejde med det? Det har vi allerede gjort, og, og, og hvis jeg skal tage et helt konkret eksempel, så har vi faktisk lige haft en, en dygtig kvinde som har været som arbejder med public affairs, som øh, har været på Barsel, hvor vi har brugt det her så øh, min kommunikationsdirektør har blandt andet været ude og gå ture og så videre og spørge til råd, og og, og og brainstorme omkring strategier og så videre, som jo rammer vedkommende, når det er at man kommer tilbage på arbejdspladsen. har vi haft den her ligestillings- eller diversitetsudfordring i ret mange år i Danmark. Jeg oplever på mange måder, at der er et momentum. Det oplever vi også for de topchefer, vi taler med. Er det også det, du oplever? Jamen helt bestemt. Altså, nu må jeg lige starte med måske at sige, at det fik vi slet ikke talt om, at for mig er diversitet mere end bare køn. Det er også noget med alder, så vi arbejder også med, med alder, og vi arbejder med etnicitet og, og andre ting. Men hvis nu lige bliver vi ved køn, så er jeg helt enig. Altså, det fylder øh, rigtig, rigtig meget, øh, ligesom klima og andre ting, for hvordan, hvordan får vi knækket denne her nød? Hvor er det, vi skygger for os selv, og prøver at være nysgerrige på de her ting? Og derfor prøver vi også forskellige ting af, for eksempel det her Accelerator-program, som jeg fortalte om før. Og nogle ting vil vi helt sikkert ramme, og så vil der være andre ting, som vi ikke rammer, og så må vi bruge den erfaring fremadrettet, men attention og momentum er der helt klart. Ja, der er jo mange, der siger, at de ikke er så vilde med de her specielle programmer, målrettet kvinder, fordi at de burde kunne klare det lige så godt, hvis de får lige muligheder som mændene. at Tror du, der er brug for den her målrettede indsats? Men jeg tror, det kan være med til at, hvad skal man sige, forpligte os endnu mere. Altså, det er jo ligesom at sætte sig et mål, du ved. Nu har vi selv lige været med til at sætte os nogle klimaambitioner osv. og så videre. Og det, tvinger i hvert fald en til at øh, finde nogle løsninger. Så det, hvad kan man sige, innovationen bliver der nok skruet op for, øh, når man har de, øh, de præmisser. I forhold til dine egne oplevelser i bestyrelse og på, øh, i topledelsen, hvordan har du oplevet, at kvinder har skabt værdi? Har du nogle eksempler på, på det i, i, i mødesituationer og, og generelt? Ja, øh, det har jeg. Og øh, jamen, altså, jeg synes jo, hele årsagen til, at vi skal have øh, flere kvinder ind i de ledende lag, det er, at det leder til bedre beslutningsprocesser, og i sidste ende leder til bedre resultater. Det skyldes jo ganske enkelt, at vi skal starte jo med, at det er en virksomhed laver, uanset hvor den er, om den er i den private sektor eller offentlige sektor, det er jo, at den løser problemer for nogen. Og det første, der er i problemløsning, det er, at man får analyseret, hvad er problemet egentlig talt. Og det er ofte ikke simpelt, det, har ofte, ofte, ofte flere sider. Og på samme måde, når vi skal lave løsninger, jamen, så har vi behov for, for løsninger, der måske har forskellige komponenter. Og der mener jeg, at kvinder og mænd tilbyder noget forskelligt ind i de dialoger. Og et helt konkret eksempel var, da vi diskuterede fleksibilitet. Der var ingen tvivl om, vil jeg godt erkende, at til at starte med, der havde vi mændene lidt i en lejr og kvinderne lidt i en anden lejr. Og så stod jeg sådan der i midten, du ved. Og det synes jeg var enormt værdifuldt, fordi det, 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 det gjorde også opmærksom, mig opmærksom på, at her var der et eller andet, jeg skulle bridge for at, at, at sikre en hel virksomhed også på den anden side. Ja, og altså, nu sidder I jo netop, du sidder netop og har indblik i topledelsen her i ATP, men I sidder også og investerer. Og man kan jo løfte rigtig meget igennem de investeringer, man vælger at gøre sig. Og nu sidder I med grønne investeringer. Tænker I også på diversitet, når I investerer? Det gør vi i den grad. Det er faktisk noget vi også, vi inddrager i det, vi kalder aktivt ejerskab, som jo er det, vi bedriver igennem vores ejerskab. Så når vi har aktier, så har vi jo løbende dialog med selskaberne, herunder hvilke forventninger, vi har til selskaberne. Og diversitet er faktisk en af de, dem, vi har kørt et, et tema på, og snakket med ledelserne i de forskellige virksomheder, hvordan det, det rent faktisk står til. Nu vil jeg sige, at hvis vi kigger på Danmark generelt, så er der helt klart masser af ting, vi skal forbedre, men det er virkelig noget, der er på agendaen, og som, som, som der arbejdes med. Når vi bevæger os ud i verden, så bliver det jo et noget mere øh, nuanceret billede. Og Der har vi for eksempel ændret vores stemmepolitik, så hvis der ikke sidder kvinder i bestyrelsen i selskaber, så får de nej nejstemme bestyrelsen fra os. Så det betyder for eksempel, at i Japan stabler vi nej til rigtig mange bestyrelser, og vi forklarer også selskaberne, hvorfor det er, at vi stemmer nej. Og det er præcis af de årsager, jeg lige har været inde på. Et andet eksempel, hvis jeg skal prøve at konkretisere det, det, det omhandler jo om diskrimination. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er nogle lande i verden, hvor kvinder bliver diskrimineret. Og der tager vi jo dialogen op med de selskaber. Det kan være, at man har datterselskaber eller andet. Hvordan håndterer man de problemstillinger i sin, i sin virksomhed? For bare at, at nævne nogle af dem. Så I gør rigtig meget, kan jeg høre. Det er virkelig relevant, fordi her der arbejder jeg jo ud over ATP selv. Så en ting er, hvad I kan løse i jeres egen virksomhed. En anden ting er, hvad man kan løse ud i verden gennem sine investeringer. Øhm, I forhold til bundlinje, fordi nu siger du jo selv, at diversitet er godt for bundlinjen. Er det noget, I har kunne mærke allerede, eller noget, som øh, du har kunne mærke i nogle af de bestyrelser, hvor I har arbejdet aktivt med diversitet? Jamen jeg, synes, jeg vil faktisk tillade mig at starte med at tage den helt op på en højere navle og sige, at det koster os samfundsværdi, fordi at de akkumulerede bundlinjer bliver jo til samfundsværdi og til velfærd i, i sidste ende. Og ja, altså jeg synes jo, man får en bedre problemløsning. Vi kommer simpelthen op med nogle bedre løsninger. Og hvis man kommer op med nogle bedre løsninger, jamen så er kunder eller andre jo som regel også villige til at betale en anden pris for varen. Du bliver mere innovativ i din virksomhed. Der kommer måske andre produkter til markedet, som ikke havde været der. Jeg har stor fornøjelse af at sidde i TV2's bestyrelse. Og der har vi jo også nogle rigtig dygtige kvinder i ledelsen der. Og jeg kan jo bare se, at de ser i hvert fald nogle vinkler, som, som jeg ikke ser. Og det er jo stor værdi for TV2's både virksomhed og bundlinje. Ja, og det handler jo om kønsdiversitet i det henseende. Men du nævnte også lige kort, at I arbejder også med diversitet på et højere plan. Hvilke fokusområder har I der? Jamen vi har, hvis jeg nu tager alder først, er rigtig vigtigt for os, at, at vi både kan tiltrække de unge, men vi også kan holde, hvad skal man sige, fastholde folk sent i livet som har værdifuld viden i den sene del af livet. Jamen der har vi der har vi såkaldt seniorordninger hvor man kan arbejde på, på nedsat tid for at prøve at holde en på, på arbejdsmarkedet længst muligt. Jeg kan, en anden dimension, jamen det er jo, det er jo etnicitet. Vi ved jo i Danmark, at vi får en del flygtninge, og en udfordring der det er jo at få dem integreret på arbejdsmarkedet. For eksempel, hvis de ikke har lært dansk endnu. Og der har vi lige fejret 10 års fødselsdag med et program, vi har, der hedder Fase Plus. Og Fase Plus, det handler om at skabe nogle job for flygtninge, som gør, at de kan komme ind på arbejdsmarkedet. Og der har vi i løbet af det sidste. 10 år har haft mere end 300 igennem, og målsætningen er enten at kunne tilbyde dem en fast ansættelse her, eller øh, få dem i, øh, i uddannelse. Så jeg har virkelig meget erfaring med at løfte diversitet herinde, og har afprøvet rigtig mange forskellige slags projekter, kan jeg høre. Er der nogle ambitioner i forhold til at blive endnu mere diverse her i, i ATP, som, som I kigger på lige nu? Jamen, der er ingen tvivl om, at, at jeg vil ikke påstå, at vi er i mål på, øh, på, på nogle af agenderne. Jeg synes altid, at man kan gøre det bedre, det kan vi også. Og, øh, nu snakkede vi lidt før om, hvor vi er henne på måltal i, øh, i, i ledelsen, så, som det øverste lag, og det skal vi, øh, det skal vi have løst. Øh, vi skal også i investeringsafdelingen løse øh, og få nogle flere kvinder helt til tops. Øh, det, er, det er to helt klare målsætninger på køn. Inden for alder, jamen der har jeg stadigvæk nogle ambitioner og nogle ønsker til at kunne gøre noget mere, øh, for særligt den, øh, i den sene del af livet. Hvis vi går helt op i helikopteren og kigger på det samfundsmæssige perspektiv, hvad skal der så til for at løse den her diversitetsudfordring, som de danske virksomheder står med lige nu? Jamen jeg synes, at hvis vi starter med køn, så synes jeg faktisk, at de her ting omkring ligedeling af børne- og ungeydelse, øremærket barsel osv. er nogle, tri, er nogle skridt den, den rigtige vej. Og, og nogle gange så er vi jo så ivrige for at løse problemerne, at vi ikke giver tid til forslagene til, at de rent faktisk implementeres. Jeg synes det jeg ser heroppe i hvert fald, det er, at der er rigtig mange unge mænd, som øh, som ønsker at holde barsel og være hjemme ved barnet og, og dermed give en mere balanceret barsel om, om så må i øh, i forhold til, til, til hvad det hedder, øh, til det med alder. Jamen, så er der helt klart, at, at, at vi ved, øh, det er jo noget der er blevet diskuteret rigtig meget. Hvornår, så, hvad, hvad skal den være den seneste tilbragtregning ikke? Og jeg tror, at i dag er den indekseret op til, at det kan, man kan blive 70 år, og der har jo været diskussion af, skal man så hæve den yderligere eller ej. Det er jo, det er jo et politisk spørgsmål, og vi er ikke en politisk organisation, men, men det vi kan hjælpe med at tænke over, det er, hvad for nogle frivillige løsninger man kan finde rundt om, øh, om, om, omkring det. Og det var blandt andet det, jeg sagde, at ved at have nogle fleksibilitetsordninger at i den sene del af livet, så kan vi måske holde på folk længere, end de ellers ville være blevet på arbejdsmarkedet. Og så sidst, men ikke mindst, det er der jo en stor politisk diskussion om, hvor meget der skal åbnes op for, for udlandsk arbejdskraft i de her år, hvor det går rigtig, rigtig godt. Det er igen et, et politisk spørgsmål, men det kan, vi kan være med til som, som institution, jamen det er jo at prøve at komme med noget kreativitet og nogle idéer til, hvordan man kan løse det her. Ja, og øhm, i forhold til at få flere rollemodeller, fordi det er jo også relevant i det her. Er det noget, I arbejder med? Ja, det, det, det er det, og det er, det er super, super vigtigt. Vi bruger det også i vores employer branding og prøver at fortælle noget om det her, sørge for, at vores kvindelige rollemodeller bliver eksponeret. Vi gør det faktisk også i, øh, på mediesiden, øh, sørger for, at de bliver eksponeret i medier og andet. Men, men det er simpelthen et ønske for, at, at, at de også får en bred øh, erfaring. Uh, og så bliver de selvfølgelig også eksponeret over for andre, og ja, uh, vi må så håbe, at vi stadig kan holde på dem ved at være en attraktiv arbejdsplads. Ja, hvis vi lige går tilbage til en af årsagerne til, at vi laver de her chefinterviews, så er det jo fordi, at vi, vi efterspørger rollemodeller til piger som anna Sofia, men også til de let ældre kvinder, der er på vej ind i forskellige virksomheder rundt omkring i Danmark. Og hvad tror du, der skal til for, at at vi kan skabe den her pipeline af rollemodeller og virksomhedsledere, som de kan spejle sig i? Jamen jeg tror jo, at, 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 at vi har initiativer, som det I selv kører her, at man, man, man har noget, man kan spejle sig i, fordi jeg tror, at vi ubevidst har fået noget maskulinitet ind i vores kultur. Som, som, som vi måske har svært ved at se ind imellem, og det kan bare være jargonen på arbejdspladsen eller, eller andet. Og, og det tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi, vi får arbejdet med de her ting, og så vi tør fremhæve de, de kvindelige rollemodeller, sådan så der er noget at spejle sig i. Og, og nu har jeg jo selv haft fornøjelse af at se den lille reklame, der jeg synes jo den rammer i den grad hovedet på sømmet. Fordi at den udfordrer vores lidt stereotype opfattelser, og det, det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt, og det har vi jo også inde hos os. Vi har jo også kvinder i nogle funktioner, hvor man ikke normalt vil se dem. Det kan være porteføljeforvalter eller, eller lignende, og dem har vi så også haft inde i vores Accelerator-program, som vi har fortalt om internt i virksomheden, sådan så det er tilgængeligt for, for alle at høre ligesom deres historie. Hvis vi tænker sådan på øh, makro-erhvervsperspektivet, øh, hvor at, øh, at der mangler... Kvinder. Hvordan vil du så sige, at, at den her udfordring kan løftes bedst? Fordi der er jo nogle virksomhedsledere, der går ind og efterspørger kvoter. Du har selv nævnt øremærket barsel og fleksibilitet. Det er gået for langsomt. Det er alle jo enige om. Jamen jeg synes, at der er rigtig meget momentum i øjeblikket. Jeg kan jo bare se jeres eget initiativ her, som, som jeg så bliver interviewet til i dag, synes jeg er et rigtig godt eksempel på det. Og jeg oplever, at der er rigtig, rigtig meget fokus på det her. Altså jeg har stort set ikke en rekrutteringssamtale, hvor jeg ikke spørger om, er der ikke en kvindelig kandidat, hvis det ikke er i, i feltet. Øh, og øh, jeg vil sige sådan, altså, hvis jeg bare kigger på, hvad jeg har rekrutteret de sidste seks øh, managementassistenter, som er en form for direktørlærer, der har haft seks kvinder. Øh, og, øh, og, og en af dem sidder i dag og har ansvar for mere end 130 mand i, øh, i selskabet her. Så jeg har også sådan lidt, jeg er, jeg er måske øh, for optimistisk, men øh, jeg er optimistisk af, af sind, og jeg, jeg tror lidt på processen, for der er så mange bølger i gang, og jeg oplever, at faktisk at viljen er der, og jeg oplever at opmærksomheden er der. Øh, jeg har jo også stødt ind i Headhunter, som har sagt til mig, at øh, det er det forkerte en øh, årti øh, på fodet, at du skal være bestyrelsesmedlem i, fordi vi har kun brug for kvinder. <laughs> ja, vi har nok mænd allerede. Vi har nok mænd allerede, ikke også? <laughs> Hvordan samarbejder I med andre om at løfte den her dagsorden ud i det danske erhvervsliv? Jamen, pensionskasserne har en lang tradition for at arbejde sammen, fordi selvfølgelig ved vi godt, at det betyder noget, hvad vi gør som virksomhed. Det betyder også noget, hvad vi gør igennem vores investeringer. Men der, hvor vi har aller, aller, aller størst effekt, det er jo, når vi går sammen og arbejder sammen. Og det er der en lang tradition for mellem pensionskasserne. Vi har gjort det på skatteområdet, hvor vi har et fælles skattekodeks vi har gjort det på klimaområdet hvor vi arbejder sammen. Nogle gange gør vi det nationalt, nogle gange gør vi det internationalt. Og vi er også i gang med at undersøge om der er potentiale for at lave et samarbejde på diversitetsområdet blandt nogle af de større pensionskasser, fordi det tror jeg er noget af det der virkelig kan sætte det sidste skub i den bølge som jeg oplever er godt på vej. Så det er det der med at skabe ringe i vandet og løfte i flok. Ja. Lige præcis. Det er jo fint, at jeg går og gør en masse ting her i ATP, og vores virksomhed gør en masse ting, men det er jo netop ringende i vandet, der giver den store effekt og giver gevinsten til samfundet. Så helt klart. Nu har du jo talt om, hvor meget du gør, og hvor meget ATP gør generelt for at løfte den her udfordring, der handler om diversitet på ledelsesgangene. Vil du kalde dig selv feminist? Fordi det er et ord, der har været meget op i medierne her på det sidste. Jamen, hvis øh, du med feminist mener i ordets forstand, at, at, at alle skal have lige muligheder, så er svaret ja. Og, øh, og tror du, at vi havn om 10-20 år, år med at, at have nok rollemodeller for anna Sofia? Jamen, det er jeg er helt overbevist om, vi har. Jeg er øh, positiv øh, optimist, og jeg tror virkelig på, at der er et momentum i øjeblikket, som vi kommer til at se øh, frugten af over de kommende år. Hvis du skulle vælge at give et råd til øh, andre virksomhedsledere og, om noget, der virkelig har fungeret godt i forhold til jeres diversitetsprogrammer her i ATP, hvad skulle det så være? Jamen så, så synes jeg, at det at tænke på det bredere, det vil jeg sige, var, var, var en af de første ting, jeg oplever rigtig tit, når vi taler diversitet, at vi kun taler køn. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. Så det er ikke for at undervurdere det, men jeg vil bare sige, at der er også andre dagsordner, som er, er vigtige for at flytte vores virksomheder. Og så tror jeg, at det er vigtigt øh, også at, at huske, at det her det er en agenda, der bliver nødt til at bo ved den administrerende direktør. Fordi det er kulturting, vi inden har fat i, og det er rigtigt. Altså hvis det her havde været en simpel problemstilling, så havde vi jo løst den for år siden. Ja, for før har det været mere på HR-niveau. Det har, det har boet i HR-afdelingen, og, og det var nok øh, lidt mere sådan en, en øvelse, der skulle krydses af, øh, end en, en, en det var et reelt ønske. Og det tror jeg, det er også derfor den her diskussion om, hvorfor, og jeg synes, hvorfor svaret det står så klokkeklart i dag. Jeg tror ikke, der er nogen, der stiller spørgsmålstegn ved det. Og der ser jeg lidt, et, undskyld mig, en parallel til, til klimadiskussionen. Det var måske heller ikke så åbenlyst for folk for 10 år siden, at det er nu et reelt problem, eller er det ikke et problem. Jeg, jeg oplever i dag, at problemet er anerkendt. Og det er i hvert fald første forudsætning for, at vi kan løse det. Det er, at vi er enige om, at der er et problem, og det vil være en værdi i at løse det problem. Og det mener jeg, at jeg gælder for klimaet, og jeg mener faktisk også, at det gælder for, øh, for diversitet. Og det er jo lige præcis derfor, at vi har siddet og talt med dig i dag. Så tusind, tusind tak, fordi du havde lyst til at være med, bo Fode, direktør i ATP. Vi glæder os meget til at interviewe en masse flere topchefer over de næste par uger. Så husk at følge med på de sociale medier og find os på vores hjemmeside, som er rollemodellerforalle.dk. Vi ses næste gang. I har lyttet til et interview i serien, hvor vi sætter fokus på diversitet, rollemodeller og kvinder i ledelse. Serien er en del af kampagnen Rollemodeller for Alle, der er lavet i samarbejde mellem Female Leadership Academy og Kvindekompaniet og produceret af Inspire Film. Du kan se mere på hjemmesiden Rollemodeller for Alle, hvor du også finder andre interviews. Du kan også deltage i debatten på Facebook, Instagram og LinkedIn.